Halløj alle mine Spider-Man fans, og velkommen til Spider-Man Prison Escape op i first person. Ja da. Okay. Så åbenbart slipper vi væk for Miami. Men jeg er jo Spider-kongen, så næsten det samme. Nå, jeg tror det var en gave. Det er meget nyt for mig. Bob han bygger. Bob han bygger. Byggemanden Bob. Det kunne han galt. Det. Skal aldrig nogensinde tage fingeren væk fra at tage sig ud i sådan en situation. Aldrig. Jeg behøver ikke engang at hoppe. Det er en af en basketballmester. Helt min type, mand. Okay. Oh. Løb. Okay. Jeg kommer aldrig nogensinde til at savne dig. Interessant. Nå, det var fjernet toilettet fuldt. Også der. Okay. Så, okay. Jeg kan ikke se, hvad der er sådan særlig Spider-Man-agtigt ved. Okay. Særlig Spider-Man-agtigt ved det her. Men det er okay. Okay, vi skal den her vej. Super duper. Det er mega dejligt. Bare gør det her. Må jeg tage den her bare lige forsvare mig selv? Må jeg det? Nøgle. Op. Nå. Altså. Well. Okay, det var ikke. Oh. Holy shit. Det er jo da nemt at komme herop. Nemt at komme herop. Hvad er der her? Tryk. Det her. Det løber.
Det her det er jo så nemt. Okay. Så er det nu. Kan jeg tage den her stige med? Så nu skal jeg et eller andet. Så tager jeg stigen. Og så banker dem der. Så banker ham der. Lille Spider-Man-fan. Han er jo fan af mig, tydeligvis. Jeg har bare ikke mit Spider-Man-kostyme på. Men det er sådan, at jeg er undercover. Nej. Hov. Det kan vi vist ikke lige fjerne, men... Jo. Jeg føler, der er et eller andet. Allerede i 6 minutter. Så ikke, der var tid på, men... Hun død. En gang. Det er perfekt. Tag den her vej. Hvorfor føler du lidt, at man ikke skal lytte til... Okay, åbenbart skulle vi. Go away. Hvorfor skal jeg altid efter sådan nogle nøgler? Jeg fik den. Du kan ikke nå det. Jeg er for hurtig. Hvad er der? Der er et eller andet heroppe. Det er den længere vej. Okay. Godt at vide. Jeg behøver bevæge mig herfra. Yeah. Hvad mindre de begynder at bevæge sig. Det kan de nok ikke gøre. Er det her ikke en... Det er en bosskamp. Klar? Jeg er klar. Okay. Interessant. Var der noget andet her? Okay. Kan I slå min rekord? 6 minutter og 55 sekunder. Hvis I kan, så skriv det ned i kommentarerne og sig, det kan vi. Og så lad os se, om vi faktisk kan. Og indtil da, så jeg ser jer i det næste.